shit! You get old. Oh, boo! Oh, I do be more than that. Did he cancel that? Jeg var ikke en lille landspiller. Det er et stemme. Hvad har noget, du skal indhente? Det tror jeg på. Jeg vil ikke have dig til at stå på mod for mig. Hvad sker for det? Jeg troede, det var bedre. Mads, han har slået dig med flere længder. Nej, det er pinligt, det her. Du har ikke tabt endnu. Samme sted. Jo, du er stadig med. Du må ikke skyde så hurtigt. Du kan jo nå at tage dem alle sammen, hvad vi bliver stående jo.